gerne købe en hund. Ja, det bliver jeg vil til 27.000 kroner. Det var da godt nok dyrt, men okay. Tak. Værsgo. Tak. Tak for I så med den her sketch episode 2. Det var selvfølgelig min lille hund, der var med. Og jeg vil gerne sige tak til min kameramand, og selvfølgelig mig selv, som der havde kostymer og alt muligt selv. Så ja, vi ses i næste episode af Hvad jeg nu laver. Hej hej.